tab 400 hjem, årgang 2015. Her med ekstra udstyr som stabilisator. Dejlig stor gaskasse. Ekstra udstyr. En dejlig stor serviceklap. Og her den velkendte smukke bagende. Med dejlig stor bagrude bagud. Lad os prøve at gå indenfor i vognen. Så har vi her en dobbeltseng på tværs med sengespots herover. Her igen det store vindue her bagud af vognen, som styres herop med lys og elektrisk, åbner og lukker elektrisk. Samtidig med er der en rigtig stor hernede i bunden, hvor der virkelig er plads til meget. Og her har vi varmevandsbeholderen herovre til højre. Og vognen er født med trumavarme. Dejlig klædeskab. Med hylder oppe i toppen, hylder ude i siden. Og lidt ekstra hynder her, hvis man lige skal have det reddet op hen i sædegruppen. Så har vi her overskaben, en ny anden træsorten, vi havde sidste år. Nogle dejlige skab, rimelig dybe. 3 gasblus. Her er integreret køleskab med lågen. Dejlig stor køleskab. Og her igen har vi under håndvasken rigtig meget aflæggerplads. Så har vi også i vognen et rigtig dejligt stort badeværelse. Vi har bestilt vognen hjem med en helt ny hønestof fra TAP. Rigtig pæn grå, som kan være nutids i mange år. Og der kan så naturligvis reddes ned, så der kan ligge 1-2 herhen i den forreste sædegruppe. Vognen er kendt her med sine runde vinduer, som gør vognen lidt smart og fræk at se på. Og herovre i det venstre vindue er der en del aflæggerplads og nogle hylder inde ved vinduet. Og som sagt er den her vogn kommet hjem med noget ekstra udstyr, som selvfølgelig kommer oven i prisen. Og vognens pris ligger lige omkring 144.000 kroner. En rigtig, rigtig flot tapvogn, som er rigtig fræk og en rigtig nem vogn at køre med. Med den måde, den er bygget op på, at den er rigtig aerodynamisk og er ikke ret stor. Eller der er ikke stor brændstofforbrug, når man kører med sådan en vogn. Igen også bemærk gulvet. Det er en rigtig, rigtig flot campingvogn til 2 personer. Kom til campingspisten i Lind og se den flotte lille TAP